Okay. I opgave 1 går en kurs fra 475 til 565. Og her skal man så finde fremskrivningsfaktoren f. Og for at finde fremskrivningsfaktoren f, skal man dividere slutværdi med begyndelsesværdi. Så det vil sige 565 divideret med 475, som giver 1,18. Efterfølgende i opgave 2, der skal vi finde fremskrivningsfaktoren for en procentvis stigning på 10. Og det gør vi ved at putte tallene ind i denne formel, som hedder 1 plus p. Og p er 10%. Så 1 plus 0,1 1,10. Og det vi så gør her, det er, at vi lægger 10% til vores værdi, som er 565. Så 565 gange 1,10. Og det bliver så 621,5. Vores fremskrivningsfaktoren for tredje dagen, hvor vores faktor falder med 15%. Og vores fremskrivningsfaktor, den er 1 minus vores procentvise ændring, fordi at det er et fald, så skal vi skrive minus. Og vores procentvise ændring, den er på 15%, og så er vores fremskrivningsfaktor 1 minus 0,15, og det vil sige, at den er 0,85. Og så skal vi trække 15% fra de 621,5, og det gør vi ved at sige 621,5 gange 0,85, og det giver 528,275. I opgave 4 skal vi bestemme fremskrivningen for kursen fra dag 1 til dag 3. Og det gør vi i den form, som hedder fremskrivning, lige med slutværdi divideret med begyndelsesværdi, og slutværdien var 528,275. Og begyndelsesværdien var 475. Så det vil sige, at vi siger fremskrivning lige med 528,275 divideret med 475, og det giver 1,112 som fremskrivning. High five. Det er godt.